Det hører, hvad jeg siger. Og hvis jeg kan, så er det bare følt, som Svend siger, så kan jeg lige mig. Men jeg vil starte med at ønske Svend tillykke med fødselsdagen. Og så vil jeg gerne sige ham tak for rigtig godt kammeratskab igennem mange år. Det meste af vores tid, det er foregået ud på en crossbane. Og de første mange år, der havde vi vores børn med. De er så blevet for gamle til at komme til cross. Så det må vi selv klare. Og der er nok også nogen her, der vil sige, at Svend, er han nok for gammel til sådan en motocross? Til det kan jeg kun sige, jo, det er han. Altså, vi har da oplevet flere gange, at når Svend ankommer ud på banen, og inden han får bil parkeret, får crosset trukket ud, hældt lidt benzin over, og får klædt om og får udstyr over, jamen så er klokken 5, og banen er lukket. Det er derfor, jeg er fuld med Per. Ja. Men man skal jo tage fejl af Svend, for han kan virkelig godt svinge en crosser og give den gas, når det lige tager ham. Det er bare ligesom om, at det bliver længere og længere, imellem det lige tager. Det samme, det kan man jo sige om ham, når han står på ski. Ja, eller afterski. Det kan så til gengæld nemt tage ham. Vi var jo i Spanien og køre her sidste januar. Det var sådan en træningslejr. Der var en fra England og en russer og Svend og mig. Så det var ikke nogen god forsamling. Og de unge, dem kunne vi nemt gå fra. Så der var vi på toppen, Svend. Men så var der lige sådan en gammel englænder. Så gammel var han jo. Han var nok 10 år yngre end Svend. Ham kunne vi simpelthen ikke gå fra. Og det var egentlig lidt træls. Og jeg kan godt mærke, det er fint, Svend. Ja, det var bare fordi, han var englænder. Det er selvfølgelig træls nok. Og så kører han også på Kawasaki. Og hvis man ser over Svends maskinpark, så er det nok lige hans opgave. Men i hvert fald, at vi havde bestemt, at han skulle have baghjul. Og kom her og Svend, at det må være min opgave. Men der har jeg fået det i ryg. Men Svend, det er jo ingen undskyldning. Så dagen efter, på vej ud over banen, så kører han ned forbi apotek. Og jeg skulle bare på scenen ud i bil. Fordi jeg havde jo ondt i ryg. Og jeg kunne heller snakke spansk. Så det ordentligt han. Så kom han ud med sådan en kasse, der lignede den der. Ja, i hvert fald nu større som en skånelsæs. Det var fyldt med forskellige medicamenter. Og ja, det var jo overraskende billigt, og så havde ladet vognmanden stort ind. Og så kom man jo rundt og kigge på det der, og det stod jo spansk det hele. Så det var TV, hvor man må spise af det, og hvordan man kunne blande det, og Svend, han kan flydende engelsk, han kan polsk, han kan tysk, han kan jysk. Men spansk, det fandt han en skid op. Så han er en der, hvor han er fået det ved endnu apotek. Så stod vi med alt det der. Men Svend min, jeg kunne bare starte fra en ende af, og så prøve det fra. Så det gjorde vi. Og jeg må sige, det virker. Han har virkelig fået ned fra penge. Problemet det var bare, at han med ski i England, han gjorde stadigvæk for han. Så det her er op, ham får vi simpelthen her så. Men så skete det. Den sidste dag, en time før banen lukkede, der skete det. Så tog Svend. Jeg kunne sige om han tog lige hjelm over, han spændte kamera over, det skulle filmes også af det hele. Så tog han ud over banen, og han fyrede. Jeg ved, hvad der skete med ham.
har ham lidt mistænkt for at have der fingre ned i min medicinpasse. Der er doping og vores sport, men det ligner. Men i hvert fald så ham hængende, han fik i hvert fald af baghjulet. Han blev gjort helt bagud. Det er det, man med moderne ord kalder for Brexit. Jeg kan jo næsten sige noget om Svend, uden også at komme ind og Quick. Og I har jo desværre mistet Quick. Og også ude på banen, vi kommer til at savne Quick lige så meget. Det var sådan, at Svend udkørte motocross, han har altid Quick med. Næsten altid. Men der er så meget, at ude på banerne, der går Svend under navnet. Altså dem, der de kender ham personligt, de siger, ham den gamle med den lille hund. Og det er jo problematisk, når han har Quick længere, fordi hvad skal de så sige? Siger de bare ham den gamle, så kan det være flere, der føler sig truffet. Men Quick var i hvert fald vild med at komme motocross. Også så meget, vi har snakket om, hvem det var, der var mest vild med at komme afsted, om det var Svend eller det var Quick. Det var i hvert fald tydeligt at se, at det var hund, der var mest Quick. Men og så, hvis det så lige var sådan en dag, der er jo rigtig to Svend, så skulle det rigtig køres noget motocross. Og det passede til Quick, fordi så er den god tid ude i Ryttegård. Så der var godt nok mange crosskører, der har prøvet at miste en madpakke. Eller en kage. Eller lidt fra en grillav. Og så hen sidste eftermiddag, Svend har kørt alt med cross, han var helt elendig, han kunne slet gå. Og Quick har spist for meget. Så det var købt siden, når mand og hund skulle ind i bilen. Og det første, så skulle ske mandag morgen, det var, at Svend skulle til fys, og Quick skulle til dyrlæge. Og så kunne det hele gentage sig weekenden efter. Det er sådan, jeg vil sige tillykke med din mand. Min familie og mig, vi nyder altid jeres selskab, når I er sammen. Tak i lige måde. Og så vil jeg håbe, Svend, at vi får det at se mindst lige så meget ude i banen, som... Altså bare for at du rundet en skarp hjørne, det er jo bare 1 år. Og det betyder, når han har så mange år på banen, som du har, omregnet det procent, så er det jo værd at snakke om. Men når du stod af som at starte, Svend, tak for rigtig godt kammeratskab. Og skål. Skål. Skål.